smerter i det område der. Så det vi selvfølgelig kan gøre, det er at gå ind og mærke på knoglen af den direkte, indirekte. Er det det? Skal jeg sige ja eller nej? Ja. Ja, det er det. Så går man ind der. Så den her skal vi ikke bruge noget. Kan vi tage vores stemmegafle, finde spinosus, sende vibrationerne igennem knoglen. Du kan mærke dem, ikke? Ja, det kilder. Og hvis det nu var der noget, så ville der typisk komme et ja. Så det er ham, der kan mærke det. Det kan du ikke mærke. Nej, ja. Nej, altså. Nej, jeg vil ønske, at jeg kunne det. Ja. Men det kan jeg ikke. Nej, så det. Så tror jeg, man skal kunne et eller andet specielt. Og der sætter du den bare på Spinosen, så der er vibration for det, der tænker knoglen. Så det er ikke fordi vi lytter efter... Det er simpelthen smertefuldt. Vi vil gerne teste, om der kommer et ja. Ja, okay. Hvis det summer, så er det fint nok. Hvis han ikke kan mærke noget som helst, så er der problemer. I de transversospinale baner i den hvide substans, ikke? Jo. Nå, I forhold til vibrationssansen. Så hvad siger du til patienten, inden du gør det der? Eller mens du gør Nu det? skal vi bare lige teste, om der er noget. Og, altså, vi skal bare være sikre på, at der ikke er noget sammenfald. Så prøver vi at mærke stille og roligt. Det er den mest blide. Vibrationen er også rigtig blid. Så skal du bare fortælle mig, om det summer. Hvis det jager, så skal de nok give dig besked. Helt automatisk. Så kan vi lave noget perkussion, altså nogle bank. Typisk lægger man lige en hånd ind for at beskytte. Så hvis du nu fik det gjort på kendt med vibrationerne, så ville du vel bare stoppe der, eller hvad? Nej. Okay. Alle 4 skal være positive. Okay. Ja. Super. Så banket her, det kunne du mærke mere end de kunne se. Det skal være progressivt stigende. Så lidt stille og roligt stigende. Okay. Så hvis det nu er ved første bank allerede, så stopper vi jo der. Så banker vi ikke videre. Så skal man i hvert fald ikke kunne lide det. Og så vender vi der lige op. Hvad var det sidste? Kompression. Kompression. Så nu skal vi prøve at komprimere området. Så det gør vi simpelthen ved at lægge her. Og så kan vi lave en let kompression. OK. Lidt mere. OK. Så nu skal vi stoppe. Og så lidt mere. Det kunne du godt. Så igen, stille og roligt. Lidt mere, lidt mere. Og det er det, vi kalder tidlig medicin. Og det kommer vi til at køre igen. Og igen. Og igen. Tidlig medicin. I ledet. Så når vi også skal teste ledbevægelighed, for ligesom at være påpasselige med vores patienter og med hinanden, så tester vi tidligt, midt, sent. Hvad hvis der kun har været udfald i nogle tilfælde? Så er det højst sandsynligt. Et facetled for eksempel kan sagtens reagere på palpation og kompression. Så vil vi tænke, det var mere det. Vil I prøve det? Uden at okay. Nej, så er der et eller andet i vejen med facetled. Så skal vi til undersøge det. Og det skal gøres i den der rækkefølge? Eller er det underordnet? Facetled. Nej, det du lige har gået igennem. Man starter med palpation. Palpation, vibration, noget perkussion og så kompression. Det plejer jeg at gøre, fordi jeg starter med det mest skånsomme. Ja. Og så gør det værre. Super. Palpation var den nu ret der? Gik efter hvad? Spinosi eller? Ja. Okay. Det er lidt, altså, ellers skal vi have folk ned, hvis det er, vi skal ind på transvers. Ja. Men undersøgte du ikke for et brud? Jo. Jeg tænker bare, allerede hvis man har et brud på rygsøjlen, vil man så ikke allerede, når du begynder at røre, altså er der virkelig nogen, der kan gå hele vejen til, du kan komprimere, før de kan opdage dig? Sagtens. Jeg har engang set en, han havde både arbejdet og spindet og alt muligt i 3 måneder.